Ja, vi er så kommet her til en spændende championskamp her mellem Dupont og Thomas Holm. Det er en rigtig spændende kamp her, her i rød ringhjørne, eller trøje, siger man så, har vi Thomas. Det er ham der. Og ham den anden grimme med de hvide shorts, det er så Dupont. Ham svenskeren. Ja, og Thomas han står her og flasser lår. Jeg ved ikke rigtig, hvad han har tænkt sig her. Han har en meget god røv i den der, synes jeg. Han gør meget ved det. Quiet, please. Undskyld. Det er en meget lige kamp her, og Thomas er og det er Dupont. Og Thomas er meget pælende, må jeg sige. Ind! Jeg kunne ikke se den. Fløj at spille der, Thomas, og Dupont her, som ellers der